Aftens største bifald går til den måske mest festende ABBA-cover-version nogensinde. Meget fristet til at lave en. Det kan godt være, at som jeg nævnte tidligere, min lille afkom bliver til en ABBA-pige. Faren han er Beatles-fan. Det tror jeg ikke, der er så meget tvivl. Jeg har en lille sang, som er skrevet til min store helt, John Lennon. Det er et nummer fra utrolig mange år siden. Det var med på den DC-plade, der hedder Rotator. Nummeret det hedder 1107. Og det er... Det er simpelthen det tidspunkt, hvor John Lennon han døde på, dramatisk nok, om aftenen, 11:07 p.m. Og det sjove er, at nummeret er indspillet i Abbey Road-studiet, hvor Beatles jo indspillede stort set alle deres sange. Det var en stor oplevelse at få lov at være derovre. Vi havde fornøjelsen at vende tilbage en, hvor meget er det, en 8-9 år senere, da Dizzy var blevet, når Dizzy var opløst, og jeg havde lavet en, for en solokarriere op at køre, så var vi over at lave en koncert inde i Abbey Road-studiet. Og af en eller anden grund, så havde jeg valgt, at det der 11:07 p.m. nummer, det skulle ikke spilles i Abbey Road. Jeg havde ikke lyst til at spille den der, på trods af, at det var en hyldest til John Lennon. Men da koncerten var færdig, præcis da vi gik af scenen, der kiggede jeg op på uret op på væggen i studiet, og der står 11:07 p.m. Det kan godt være, det er mig, der er fjollet, men...
Da-da-da.